Hej og velkommen. Jeg har fået 600 subs, og det er jeg da overlykkelig for. Det som jeg vil sige til det her, det er, at jeg vil gerne sige mange tak til jer alle sammen. Specielt nogle folk derude, som der har støttet virkelig op om mig. Og det er der rigtig, rigtig mange. Nu kan jeg så ikke lige huske, hvad de hedder alle sammen, fordi der er rigtig mange, som der har støttet. Støttede mig med forskellige ting. Bacon Dog, Mr. Elite specielt. Og så nogle andre nogen, som jeg ikke lige kan huske. Og det er jo, jeg er jo super, super lykkelig over, at jeg har fået sådan en stor støtte. Og alt muligt for, at jeg kunne få 600 subs. Og det lyder måske ikke meget, 600 subs. Men det synes jeg altså, fordi 600 subs, det er altså 600 mennesker. Men, og det synes jeg er sindssygt dejligt altså. Og nu kommer der så en speciel video på et eller andet tidspunkt med det her til en ting, som jeg har bygget op. Fordi det, jeg skal lige have på den serveren, og så skal jeg lige have fjerne nogle TNT, jeg tror nok, fordi det den lækker sindssygt meget. Eller jeg finder ud af en eller anden, i hvert fald, uden at fjerne for meget af det. Og jeg er super, super lykkelig over, at det her er sket. Jeg har vokset rigtig, rigtig meget her på det sidste, for den sidste måned faktisk. Og ja, det er jo bare dejligt, ekstremt vidunderligt. Jeg har ikke haft det så godt i lang, lang tid. Og det er fordi, der er sket rigtig, rigtig meget i mit liv. Eller ikke i mit liv, men der er sket rigtig meget i det her periode. Og jeg har jo stadig lavet videoer og sådan noget til jer, fordi de nyder, jeg nyder at lave videoer til jer alle sammen. Og ja, jeg vil bare sige tak. Til jer alle sammen, som der er. Jeg vil give jer alle sammen en stor krammer. Det kan jeg jo så ikke, men jo, jeg laver sgu en gigafest, så kan jeg kramme jer en efter en. Så kan jeg lige bruge 600 gange 2 minutter. Nå, men i hvert fald, jeg er så lykkelig over, at I har givet det at se de videoer, som jeg har, og soppet, og alle de der ting. Så den der video, som jeg snakker om, den kommer på et eller andet tidspunkt. Så I må have en rigtig, rigtig god dag. Se så.